Hej med alle sammen, nu sidder jeg her på bakken, og jeg skal se skæg om lidt. Følg med her. Hej med alle sammen, nu sidder jeg her på bakken, og jeg skal se skæg om lidt. Følg med her. Fordi så får han ikke nogen lus. Har du tænkt på det? Han er det ultimative nul. Det er jo ikke, jeg vil også hjem, og så vil jeg barbere alt mit hår, så jeg heller ikke... Ej, nej, Victor! Dit hår er så pænt, og hvor skal lusene så bo? De skal jo også have et sted at høre hjemme. Ja. Jeg ville synes, det var lidt mobning af lus. Ja, nu går jeg lige lidt herinde på bakken. Og der er jo fyldt op med mennesker herinde. Og om bag ved mig, så kan jeg lige se det. Her er skæg, og vinter er på lige nu. Så det er rigtig godt. Det er super. Vi ses senere. Så nu sidder jeg lige lidt på en bænk her i dyrehaven, så vi kan se hele dyrehaven derovre bagved. Hele dyrehaven, ja. Og deromme bagved ligger barken, ja, som jeg har været inde på. Så jeg håber, I meget følger mine YouTube-videoer derude, og så ses vi bare i min næste video. Hej. Så er jeg lige kommet hjem fra noget, der hedder Barken. Det er oppe i Klampenborg. Så hold øje med kanalen, når der kommer flere videoer op fra Springgame. På lørdag laver jeg en vlog derfra. Vi ses, og ha' det godt. Så er jeg kommet hjem fra Barken af. I går kom jeg hjem. Så... Hvis I fører min video derude, så bare giv et like til den her video. Hvis jeg skal lave flere af dem, så... Jeg laver en vlog inde i byen, hvor jeg er i København. Så se med i den vlog.